Kalkmalerierne i Undly er med rette berømte og fremhæves i kulturkanonen. Det kalkmaleri, man skal kende, hvis man kun skal kende et kalkmaleri fra Danmarks middelalder, er opstandelsesbilledet fra Undløse. Billederne er malet omkring 1425 af Undløsemesteren. Det kaldes han, fordi det var i Undløse kirke kunsthistorikerne for første gang erkendte det værksted. Han har malet i 4 sjællandske kirker og 3 svenske på Stockholmegnen, og her kaldes han Unionsmesteren. Billederne beskriver 6 scener fra Kristi fødsel og død, og 2 fra den hellige Laurentius' historie. Sankt Laurentius var kirkens skytshelgen, og kirken var en velbesøgt valfartskirke i senmiddelalderen. Derfor blev den udvidet i slutningen af middelalderen, således at det gamle kor forsvandt, og dermed nok også en del af Undløsemesterens billedprogram. Vi mangler simpelthen nogle billeder fra lidelseshistorien. Når man kigger på kalkmalerierne, som er omgivet af elegante rankeslyng, er det især ansigterne, man hæfter sig ved. I modsætning til de fleste andre kalkmalere har Undløsemesteren evnen til at skabe individuelle karakterer i sine billeder. Hvis vi starter i det vestligste hvælv med kalkmalerier, ser vi en usædvanlig fødselsscene. Den er gengivet således, som den hellige Birgitta beskrev det i et syn, hun havde i 1370, og hun er selv afbildet ved siden af scenen, iført rejsekappe og vandrestav. Maria knæler foran det nyfødte og nøgne barn, som ligger omgivet af strålekrans. Ved siden af ligger tøjet, som barnet skal svøbes i, og her står også Marias støvletter, som hun efter mellemøstlig skik har taget af i nærvær af det allerhelligste. I baggrunden sidder Josef som sædvanlig og sover, mens æslet og oksen spiser af krybben. I den store hvælving mod øst, op mod alteret, ser vi kongernes tilbedelse. Den ældste af de hellige tre konger, Kasper, knæler foran det nøgne barn på Marias skød. Han har lagt kronen ved siden af sig i ærbødighed, og barnet rækker begejstret ud efter de kostbare gaver. Bag Kasper står Melchius og Balthasar, også med fornemme gaver, og de er alle tre, ligesom Maria, klædt i 1400-tallets højeste mode med fint mønstrede brokadestoffer. I sydvælvet ser vi den hellige Laurentius' fødsel over for billedet af Kristi fødsel. Det er et simultant billede, det vil sige, det er et billede, der beskriver 3 forskellige afsnit af historien ved Laurentius' fødsel. Moren ligger i sengen med barnet. En trold stjæler barnet og rækker det op i laurbærtræet, deraf Laurentius' navn. Og pave Sixtus kommer forbi og redder barnet, der nu har glorie, ned fra træet. Paven er helt klar over, at det drejer sig om et helligt barn, så han tager det med til Rom og optager det i kirken. Næste billede mod vest viser Laurentius' martyrium. Han er nu diakon i Rom og har fået betroet kirkens skatte. Dem vil den romerske kejser nemlig gerne have fingre i. Men Laurentius uddeler pengene til de fattige, og da kejseren forlanger at få dem udleveret, viser Laurentius ham de fattige med ordene: "Dette er kirkens sande skatte." Det bliver kejseren naturligvis gal over, så han beordrer Laurentius henrettet langsomt og smertefuldt. Og det er det, vi ser på dette billede, hvor Laurentius ligger på en stor jernrist, som 4 bødler sørger for, at der er godt blus i. Og på det tidspunkt siger Laurentius: "Nu kan I godt vende stegen, den har fået nok på denne side," og så dør han salig i sin tro. Så går vi videre til næste hvælvingsfag. Her ser vi mod øst, op mod alteret, opstandelsen. Kristus er lige trådt ud af sin fornemme sarkofag. Han har sejrsfanen i venstre hånd, mens han løfter højre til velsignelse. Den flagrende kappe er gledet præcis så meget til side, at vi kan se sidesåret, og navlegabene i fod og hænder er tydelige. Omkring kisten sidder 4 sovende soldater, hvis slyngelagtighed tydeligt kan aflæses i deres ansigter. Mod vest ser vi himmelfarten, hvor apostlene knæler omkring den klippe på Oliebjerget, hvor fodaftrykket viser, at herfra er Kristus slettet. Ham ser vi ikke på billedet, kun de navlegennemborede fødder og det nederste af hans kappe stikker ud fra skyen for oven.
I vestkappen ser vi pinseåndret. De 11 til oversblivende apostle knæler omkring Maria, der også beder. Og øverst i hvælvet svæver Helligåndsstuen og kaster ildtunger mod apostlenes pander, således at de kan tale og forstå alle tungemål og gå ud og anvende alverdens folkeslag. Endelig i nordvælvet ser vi dommedag, hvor den opstandende Kristus med sejrsfanen er nedstiget til dødsrid ledsaget af to engle med røgelseskar. Porten til helvede er flået af, og ud strømmer de nøgne sjæle, der bliver løftet op af frelseren. Og i helvedeskabet sidder den besejrede fjende, Satan, bundet på hænder og fødder, mens en anden djævel rækker ud efter de undslupne, og en tredje flygter med fortvivlede grimasser. Når man kigger op mod alteret, ser man de ophøjede billeder af kongernes tilbedelse og opstandelsen. Men kigger man ned i sviklerne, det vil sige de trekanter af hvælvene, som rækker ned mod de bærende søjler, så er der afbildet laster som for eksempel ondskabsfuldhed og drikfældighed. Under opstandelsen mod nord ses en mand med armbryst, som sigter lige ned mod menigheden. Mod syd er det en fyldebøtte med rundpullet hat, der brækker sig ned i et bæger, mens han med den anden hånd slæber en stor ølkasse. Hans bukser hænger ned omkring haserne og antyder, at han ikke bare skal brække sig. Under kongernes tilbedelse mod nord vakler en gammel og helt tydelig beruset kone med sin stok og sin ølkande, og mod syd står en drabelig fyr og truer med sin kølle og rækker tunge af menigheden. I bæltet har han en såkaldt nyredolk, det vil sige en dolk, hvis parerstang er udformet som to kugler, og den måde kniven hænger på skal helt tydeligt få os til at tænke på en overdimensioneret tissemand. Disse figurer repræsenterer det laveste og skal få os til at løfte blikket mod det himmelske. Undløse Kirke har en lang tradition for kalkmalerier af høj kvalitet. Da hvælvene blev slået i begyndelsen af 1400-årene, ødelagde man den gamle kalkmalede udsmykning fra første halvdel af 1300-årene. Men over sakristidøren i det østligste fag af kirken hænger et lille helgeninde-portræt, som er blevet trukket af væggen over hvælvene, og halvsmiler sødmefuldt ned til os.